Normalt skraber jeg dem, men nu er det ikke mine egne. Okay. De er mindre. Creme fraiche. Og det er jo 1/3 mayonnaise, 2/3 2/3 creme fraiche. Ja, tak. Nu har jeg taget lidt, næsten 1,5 bæger creme fraiche og en hakket løg. Og der har jeg cirka 2 løg i. Så skal der bare noget enkelt sovs i. Denne her er ved at være tom. Så tager vi den næste. Så tager vi noget hvid peber. Du har ikke hvid peber? Det er hvid peber, det her. Det er bare sådan stort. Så kan da ikke være enige om alting. Så tager vi noget salt. Og så tager vi noget sennep. Og det skal være godt kraftigt saltet, fordi kartoflerne kommer i. Yep. Så tager vi lige og pisker en gang. Smager vi lige på den. Må jeg hellere med at være høflig og tage en ske. Den skal være kraftigere. Kartoflerne tager en hel masse smag. Men den er næsten god. Så. Det behøvede vi ikke mere. Og hvad var det mere? Det var en sovs lidt mere. Så er den fint.